vise, hvordan du kan lave en utrolig velsmagende citronkefir. Citronkefir smager som en blanding af en fantastisk Nicoline økologisk sodavand og en perlende asti, og måske med en lille strejf af æblecider. Det er meget forfriskende drik, og den er fuld af perler og bos, ligesom en asti, når den bliver lavet rigtigt. Jeg har en her, som har stået 2 dage nu. Det er cirka det, som det skal gære på de her kefirgryn. Og den viser jeg lige om lidt. Men det første, jeg gør, det er, at jeg tager det op, som den var lavet på sidste gang. I det her tilfælde, der var det 2 dadler og en citron. Dem skal jeg lige have fisket op. Sådan der. Så har vi dadlen heroppe. Og citronen. Så har vi også her. Det er meget godt med sådan en madpincet lige til det her. Så skal jeg have filtreret kefirgryn fra selve citronkefirdrikken. Og det gør man selvfølgelig med si her. Og man siger inden for det her fermentering og kombucha og kefir og det her, det er bedst at bruge porcelæn og rustfri stål. I hvert fald i det, som drikken har kontakt med længere tid ad gangen. Men jeg hælder stille og roligt min citronkefir op. Og nu kommer alle grynene. De der kefirgryn, det er dem, som danner selve drikken. Når man blander sukker og vand, jeg bruger økologisk rørsukker, det er det bedste til det. Når man blander sukker og vand og lidt citron og par dadler for eksempel, sammen med de grøn her, så i løbet af 2 dage, så omdanner den sukkeren til forskellige gode syre. Og den bevarer og udtrækker vitaminer og sporstoffer og mineraler fra både citron og dadler og fra sukker ned i drikken, så det er også en meget sund drik. Så laver den også det, som man kalder probiotika. En masse gode bakterier, som er gode for mave- og tarmsystemet. Men nu har jeg sådan set filtreret de her kefirkorn fra. Og til at lave 1 liter, skal man cirka bruge 1 dl af de her korn. Så med den portion, jeg har, der kan jeg nemt fylde det der glas op. Ja, den er på, jeg tror, den er på 2 liter. Så nu skal jeg først lige have sat min kefirdrik på flasker. De her flasker, dem har jeg selvfølgelig skoldet inden, så der ikke er nogen bakterier i. Det er bare lige at tage lidt vand fra elkedlen og en sjat ned i og skylle rundt. Og jeg vil nu hælde citronen kefiren på flaske. Det skal være patentflasker. Og når det så får lov at stå og karbonere, som det hedder, i stuetemperatur 2-3 dage, så dannes der kulsyre ud fra den restsukker, der er tilbage efter den gæring her. Der kan faktisk dannes rigtig meget kulsyre, så jeg har mit stående i en tilfælde af, at det skulle boble over, eller proppen skulle hoppe af. Jeg har stående i sådan en metalkasse her, eller man kan også bare stille på et fad. Jeg hælder op her. Det var 1 flaske. Det kan jeg godt lide at bevare lidt luft her. Og så skriver jeg på, er sat over til at karbonere, som det hedder, altså danne kulsyre, og det er så den 30. I første. 16. Så skriver jeg C. Så ved jeg, det er der, jeg har sat den til at karbonere. Og så står den en 2-3 dage, man kan måske lige linde lidt på den hen ad vejen, lige indtil man får erfaring med, hvor lang tid det skal stå.
Og så derefter, så skal det i køleskab, og så er det klar til at drikke. Så det er den helt basale måde at lave en citronkefir på. Jeg skal lige have hældt op i den anden flaske også her. Der var lige en sjæl mere. Så det vil jeg lige gøre. Det dufter skønt, sødligt og syrligt. Og sådan. Så der blev i hvert fald omkring 1,5 liter ud af den sidste portion, jeg satte over for et par dage siden. Der skal også lige en mærkat på, det gør jeg så senere. Men vi vil nu lave en citronkefir helt fra bunden af. Og den vil vi lave i den samme her. Vi skal bare lige have grynen over i her. Jeg har selvfølgelig vasket fingrene grundigt, inden jeg laver det her. Se, der er et enkelt skridt stadig her, jeg skal have op fra sidst. Og jeg tror faktisk, at jeg vil genbruge min citron, for den ser faktisk ud til, at der er masser af kraft i den nu. Så har vi en citron, vi har vores kefirgryn, og så tager jeg to dadler i. Så skal jeg have noget vand i, og noget rørt sukker, og det har jeg herovre, sukker, og der bruger man en deciliter rørt sukker per liter vand. Så det vil sige, at der er 2 liter i den der, det skal jeg knap nok bruge, så jeg hælder lige lidt af vandet her, jeg skal bruge 1,5 liter. Det er cirka det. Så det vil sige, at jeg skal bruge 1,5 deciliter rørsukker til det vand her. Så altså 1 dl rørsukker til 1 liter vand. Og ja, det skal lige. Det behøver ikke 100% opløst, men nu er det i hvert fald en del af det godt opløst. Så skal det bare hældes over. Det er sådan nogenlunde stuetemperatur det her. Hvis det er lidt koldere, så går det nok også, fordi de kan godt tåle noget kulde. Så tager det bare lidt længere tid, inden det lige går i gang med at gære. Men jeg skal hælde det her sukkervand over min citron, og mine 2 dadler og min kefirgryn. Så det er faktisk kun 4 ting, der er i den skønne drik her. Jeg skal lige have det sidste sukker ned dernede. Så. Sådan der. Så er den sådan set klar til at sætte til gære. Og jeg sætter låg på, og så lige en gang om dagen. Så går jeg lige hen og trykker lidt på pakningen, så fiser der overskydende luft ud. Og det gør jeg, fordi jeg godt bevarer en lille smule af den alkohol, der også dannes. Det er sådan, at en citronkefir som den her kan, den har en halv til en hel, måske op til 2% alkohol, og det giver altså også noget godt til smagen. Men hvis man bare tager papir over eller sådan noget, så vil det jo fordampe. Så hvis man hellere vil have en helt alkoholfri, så kan man bare sætte papir over i stedet for. Men jeg synes også, det holder bedre på brusen. Den kulsyre, som der trods alt bygges op i de første par dage, den får man jo mere over i flasken her, til, når den skal så til karbonering. Men det var sådan set det. Så er det bare at vente 2 dage. Så er det det samme forfra. Man filtrerer kornet fra, og man kommer måske en ny citron og 2 dadler i, og lidt rørsukker og lidt vand, og så kører det. Og det vil så sige, når den
kører sådan i løbet af en uge, så det er cirka 3 gange, man gør det, så har man hele tiden i køleskabet sådan 1 eller 2 liter af det der fantastiske drik, som er langt sundere end en sodavand, og smager helt vidunderligt. Dejlig, citrus, frisk, perlende brus. Ja, det var det. Citron kefir. Why don't we dance and laugh in the sun? Don't say tomorrow is canceled, my friend. Take a chance.